Hej, i dag vil jeg gerne forklare emissionsspektre og absorptionsspektre af atomer. Det er, at atomer har nogle meget specifikke bølgelængder, hvor de kan optage og udsende fotoner, og det korrelerer til et skift mellem elektronskaller, kan man kalde det. I Bohrs atommodel vil man kalde det elektronskaller. Så altså, vi vil sige, at vi har atomkernen her, og så har vi nogle forskellige skaller. Og hvis et elektron går op i den her skal, så kræver det, at det modtager et foton. Mens hvis det så går ned igen, så vil det afgive et foton med en vis energi. Og det er unikt for hvert atom, det her emissions- og absorptionsspektrum. Og det vil så sige, at man kan bruge det til at identificere stoffer, og man bruger det også for eksempel i astronomi til at identificere, hvad en stjerne er lavet af, ved at se på dens emissionsspektrum, men også ved at se på dens absorptionsspektrum, altså hvilket lys den kan absorbere. Og absorptionsspektrum kan man også bruge til at finde bestanddelen af en planets atmosfære. Ja. Men for så lige at give en lidt mere dybdegående, sådan teoretisk forklaring af, hvad de her spektre de egentlig går ud på, så kan vi se, hvis vi går tilbage til den her analogi med elektronskallerne, at energiet af vores foton, det må jo være lige med energien i det, der vi sluttede, ikke? Minus energien i der, hvor vi startede, altså den skal, hvor vi startede. Og så er spørgsmålet så, hvordan kan man finde den energi? Ja, og det kan godt være lidt besværligt. Men hvis vi kigger på hydrogen, som selvfølgelig er det mest simple atom, så kan vi se, at energien i det her tilfælde er lige med massen af et elektron divideret med 2 gange den reducerede Planck-konstant i anden. Og det ganger vi så med elementærladningen i anden divideret med 4 gange pi ganget med vakuumpermittiviteten. Og alt det her, det ganger vi så med n i anden, og n det bruger vi som vores elektronskal. I virkeligheden så n i den moderne kvanteteori, det repræsenterer det principielle kvantetal, som bestemmer mængden energi i et system. Men til vores analogi, så kan vi godt kalde det en elektronskal. Hele det her udtryk, det vil du lægge mærke til, det består faktisk kun af konstanter. Så derfor så kan man bestemme en værdi for det. Og den værdi, det er minus, der burde der stå minus her, 13,6 elektronvolt. Og de her elektronvolt, det er en energienhed, som man bruger meget i atomfysik, og det er simpelthen bare fordi, at vi jo ved, at energi kan beskrives som ladning over gange spænding, og så er det 1 volt gange ladningen af et enkelt elektron, så på noget, altså elementærladning. Det er energien, og så for at finde det specifikke energiniveau selvfølgelig, så ganger vi det med 1 over, altså den reciprokke værdi af det principielle kvantetal i anden. Det her, det kan vi så bruge til at bestemme energien i fotoner. Nu kommer vi så til det, at vi har Plancks lov, som siger, at energien i et foton, det er lige med Plancks konstant ganget med frekvensen. Det vi så kan gøre med det, det er, at vi kan sige, okay, vi kender energien. Skal vi så ikke lige isolere
frekvensen i forhold til energien, jo, så kan vi jo bare dividere med frekvensen her, så har vi E over F er lige med Plancks konstant. Så, vi dividerer bare med H, og så får vi, at frekvensen er lige med energien over Plancks konstant. Nu hvor vi har den her sammenhæng, så kan vi sætte det sammen med en anden sammenhæng, nemlig bølgeligningen. Og her ved vi, at hastigheden er lige med bølgelængden ganget med frekvensen. Og vi ved for et foton, at hastigheden, det er lysets hastighed, c. Og derfor, så kan vi med de her to relationer, så kan vi udlede et nyt udtryk for, bølgelængderne faktisk i det her spektrum, i det der kaldes Rydberg-ligningen. Og Rydberg-ligningen, den går ud på, at bølgetallet, det er den reciprokke værdi af bølgelængden, det er lige med Rydbergs konstant, i det her tilfælde specifikt for helium, ganget med forskellen i energien mellem de to, hvilket vi jo ved er 13,6 elektronvolt ganget med den reciprokke værdi af N2 i anden minus den reciprokke værdi af N1 i anden. Og her der er Rydberg-konstanten her, den er for hydrogen i hvert fald lige med meget det samme som vi ser heroppe, den er lige med elektronens masse divideret med 4 gange pi gange c ganget med den reducerede Planck-konstant i tredje. Det her, det skal så ganges yderligere med faktisk præcis det samme udtryk, som vi har heroppe, hvilket er e i anden over 4 gange pi ganget med vakuumpermittiviteten. Så på den her måde, så kan vi simpelthen bestemme bølgetallet, og derved også bølgelængden, af alle overgangene mellem forskellige energiniveauer i hydrogen. Der er så lige den detalje, at det her det ikke 100% passer, og det gør det ikke på grund af forskellige ting. Den mest betydelige af dem, det er det, der kaldes atomets finstruktur, som er lidt en kombination af det, der hedder spin-orbit coupling, hvor du har spinnet af elektronet over det angulære moment af det, som har en indflydelse på spektret, og så er det også den specielle relativitet, altså en korrektion af momentet for at tillade for den specielle relativitet. Men det her, det er faktisk stadig utroligt tæt på, og derfor så kan man bruge det, så længe at man ikke sidder med noget ekstremt avanceret, altså målingudstyr, og skal prøve at finde de helt specifikke mållinjer. Det vil også være sådan noget i den her forsimplingsgrad, som man for eksempel vil bruge i alle de praktiske applikationer, altså i astronomi og i kemi. Dog begynder finstrukturen at være mere betydende ved tunge atomer, så der vil man nok blive nødt til at inkludere dem. Men ja, det er egentlig alt, jeg havde at sige om det.